Så alle sammen, og velkommen til den her video på min YT-kanal. Vi er sammen med Asger. Vent, jeg skal ind og sige ja til den der. Fuck sikkert, Asger. Nå, og vi er sammen med Emil, og vi er sammen med mig, og vi er sammen med Anton, og vi er sammen med Rasmus. Og der vil være link til Rasmus' YouTube-kanal, fordi han optager også. Ja. Yes, og vi skal spille en competitive. Ja. Jeg laver mere highlights, end jeg laver alt det der 30 minutter lang video. Ja, okay, men hvis I kigger op i højre hjørne, så kan I se, at der er sådan en mærkelig firkant. Det er fordi, så kan I se, hvem der får kills bedre. Fordi det kan godt være, at det var lidt svært at se, for eksempel. Hvad er der lavet? Hvordan har du gjort det? Mit tastatur bugger, det går automatisk. Sejt. Se, den går automatisk. Det gør min også, what the fuck. Hvor er Frederik Rode? Han er også med i det her opkald. Han er ikke med mere. Hvorfor? Han gik ud af Emil, han udsklukker. Ja. Seriøst, hvornår var det? Lige før jeg spillede Et flægt. RIP! Det var fandme nede med tæt på et fucking no-scope, det der. Så var flækker. Lol, heller prøv at se vores navn. Fisfyr 1, Fisfyr 4. Så får vi bare så får vi jo teknisk set ace. Ja. Jeg glemte at købe. Kan alle ikke godt være søde at join nu, så vi ikke skal vente? Det er alle joined. Orb. Jeg skal seriøst tage et skin til den her orb. Emil, hvordan er det, du laver det til venstrehånden? Kan du ikke gøre det inde i indstillinger eller inde i konsol? Jo. Hvordan gør du, Emil? Du gør det bare inde i indstillinger, altså. Nej, vi kan godt gøre det i indstillinger. Nej, så skal du gå ind på fællesskabs. Jeg har set, at man godt kan gøre det et eller andet sted. Hvorhen kan man gøre det spilindstillinger der? Nej, det er ikke en indstilling, det er en konsol. Ej, ved I hvad? Jeg har gjort noget dumt. Jeg satte min facecam lige over. Har du facecam på? Ja, jeg har sat min facecam lige over, hvad hedder det? Killfeedet. Jeg rykker lige mit facecam med det sammen. Men jeg skal heller ikke sætte det over... Sæt over chat. Ja, sådan. Så gør jeg lige lidt mindre. Fisfyr 1, Fisfyr 2, Fisfyr 3. Hallo, jeg har fået 2. Jeg ved ikke, hvem der er hvem. Bare kig efter farver, bare kig efter farver. Jeg er Fisfyr 1. Jeg er lilla. Be honest. Jeg er Fisfyr 4. Let's go, boys! Jeg er faktisk bare Fisfyr. Jeg har ikke en nummer. Emil. Det er fordi, du er Fisfyr. Jeg går B. Emil, jeg plukker dig i foden. Klar for at gøre. Ja. Jeg kan ikke kigge på dem. Kom til dig. Sådan der. Er der nogen, der tager en bus? Hvem har bomben? Bumpen. Vi er CT, sødven. Er vi CT? Jamen for helvede, jeg har ikke spillet det. Jeg er B. Fucking Jeg er B. Fucking noob. De kommer alle sammen B. Shit. RIP. Fuck, det larmer alt meget. I got this kid, he's dead. Og der er en fucking... Nej, jo, hun er ude at køre eller sådan noget. De er alle sammen ude ved B. Det ved jeg ikke. Ej, fuck, jeg er skadet. Fuck. Er de B, er de B, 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 B? Det er helt klart B, 100 p B. Kun B. Wow, rip. Det hele er B. Rip. Hvem er Fisfyr 4? Asger. Asger, din spade. Jeg går A i gang her. Jeg køber 5-7. Hallo, drenge, 2A, 2B og 1 midt. Jeg går midt. Nej, jeg går B. Orange går midt. Fed flash, meget fed flash. Jeg tror, de kommer B. Hvem er blå? Det er ikke, de er A. Det er Anton. Det er. Okay. De er på site, de er plantet nok nu. Fuck a site. At det er A-site. Okay, så jeg skal over til A. RIP. Planter. Der er en. Ej, hvad skal Yeah. vi komme med? Boys, vi har tabt. Jumpe. Er klar til Nej. ace? Ja. Ace, sagde du? Det var for sjovt. Undskyld mig. Vi er alle sammen klar til det. Undtagen Rasmus, han er klar til det nu. Ja.
Inden I går til. Eco. Hvor du køber. Jamen, jeg køber sgu en maskingevær. Oh my god. Sådan der. Det er der. Men jeg plukker der. Er der en af jer, der lige kan se, om der er en, om der får nogen med? Ja, jeg går med, jeg går med. Gå af. Plukker dig, Emil. Simon, du ved godt, hvad det er, Ebbe. Der er 4 midt, 4 midt, 4 midt. 4 midt. Hvem er lilla? Det er mig. Med bunny kanin. Jeg lægger. Min pingren er på 100. Det skal jeg lige sætte af det der. Hvad hedder det? Net_graph. Hallo, der er en med, kom nu. Gå jungle. Det kommer en. Ja, så kommer her. Shit, hvem var det lige, der støvsede? Det er mig. Okay, sorry. Hvor er de henne, mand? Ja, de er alle sammen. De er. Der er ikke nogen sekunder, jeg skal lige noget. Emil, Midt. Bare hop på det, mand. jeg hopper herop. Der ligger en AK. Ej, Ralle. Ej, hvad fuck skulle jeg gøre, mand? Rip dig. En ting, du skulle LOL gøre. havde jeg. Jeg glemte, jeg købte min MP7. Wow. Oh god, din din Nu har du spil. kun skide penge, vel da? Ligeglad. Det er kun mig og så, hvad hedder det, den er orange. Det er Asger. Det er kun mig og Asger, der har penge nu, faktisk. Sut. Altså, Ikke længere. Okay, en der kigger midt. Så går jeg B. Jeg gider ikke have en P2000. USP Oreos. Okay, midt. Der er en midt. Box 4 midt. Holy shit. Holy moly. Hvem er Fisk 44? Asger, hvor er han henne? Asger, han står bare For fanden! Asger, hvad laver du? Pallas! LOL. Asger, fyr! Asger! Jamen, han er jo pisse drunk. Ja, det er runde. Det er vores penge. Er han fisk for 4? Ja. Nej, drengen, come on. Jeg er tilbage nu. Fuck dig, Hvad fanden laver du, mand? Du kan lige sige, du går. Så er han drikkevej ind og sådan noget. Jamen, Asger, du kunne bare lige sige, du gik i så godt. Det gjorde sgu da også, mand. Gjorde du Nej. sgu da ikke. Asger, jeg har det hele på optagelse, det gjorde du ikke. Jeg har det også. vi har to vidner, okay? Ja. Du sagde ikke en skid. LOL, silver elite. Guld Nova 2, og så silver 3. Oh, for fuck's sake. Er der nogen midt? Ja, Masser. Jeg står med AVP'er på midt. for mange. Ej, hvor er du uheldigt. Klip. Hvad laver du, Emil? Kan man skyde igennem nogen der? Godt. For helvede, jeg hader den der. Det er What nede. Der er en jungle. Ham der med AVP'en, han er fucking vild. Ham der, Asger. Han er fucking vild. Ej, what the fuck, What the fuck? Nå, jeg linker også til Simon video. Ja, det håber jeg kraftedeme. Ej, okay. Ja. Ej, vi må lige sætte dem op i godt, altså. Ja, siger du. Bare Bare skriv noget videre og sige noget, mand. Jeg sagde sgu da sådan noget. Sagde jeg ikke. skal okay med det lort. Jeg flasher mødt. Jeg simpelthen også navn til Karl. Hej han. Fisk ved Karl. Pallas, drengen. Hallo. Hvor er Pallas? Jeg kender Oh my god, dreng. Helt ærlig. Der er Molotov. Det er B. Helt ærlig, dreng. Helt ærlig. Ja, prøv at kæft. Spørgsmåls.
We gonna kill them. Hvad? Gå underpas, tror jeg. Skal jeg hoppe derind? Det er helt godt. Åh nej. Hallo, Asger, din spade, så du ham slet ikke? We is the last. Han er af, han er af. Han har ikke bombe, jeg skal han har ikke bombe, så han kan ikke plante. Han er. Is he A? Nej, gå hen til bomben, gå hen til bomben. Jeg har bomben. Nice, Emil. Det er fisfedt. Kom nu, Load. Stod han lige her? Shit, nå okay, vi kører. Jeg kom til at købe sus. Jeg holder med. Emil, hvad hedder du? Jeg er bare lilla. Må jeg godt plukke dig? Nej, Lige i fonen. nej. For fuck's sake. Det var ikke med vilje. Så kan du skyde fyr. Jamen, det var fordi, jeg skulle prøve at lave den der, hvad hedder den? Det der, hvor du blev ved med at gøre det med kniven. Der er nogen her. Kommer der nu? Der er nogen palace, der er nogen palace. Kig palace. Shit. Jeg... Fuck, de plukker, mand. Der er en hel masse deroppe i det der palace, eller hvad fuck I nu kalder det. Det hedder apps, hvis det er bedre. Nej, jamen, så apps. Fuck, er I gal, mand. Er det over i B? Ja, der er fucking mange deroppe. Jeg tør ikke at gå derop, der var... kun folk deroppe. Hvordan fejl? En med. De rødt til os af, de rødt til os af. Du tør ikke at gå derop. Nej, for de er der ikke, sødven. Hvorfor var der så 3 deroppe, da jeg kiggede lige før? De kan rotate, sødven. De går af, ja. Jeg så lige en, der gik af. En jungle. Ej, hvad er chancen, altså? What? Jeg troede, der var en. Shit, de går af. Godt set. Fuck, jeg hader ham der, mand. Fuck. Den. Er det Ace, eller hvad? Nej, så tæt på, Emil! Rip! Fik jeg nogle kiss i rundt der? Nej. Fuck, du var egentlig skrald, hva'? Hold kæft, mand. Ja, jeg tror ikke engang, du havde fået 2 af dem der. Måske kun 1. Det skulle da mig, der carry er helt pisset. Går du sgu da ikke. Jo, Det gør jeg sgu da. Skal jeg mute dig, eller hvad? Jeg går af. Hvem joiner mig? Fuck af med dig. Tak, fisfedt. Det var da så let, Asger. Der er 4 apps. Hvad? Nå, okay. Det er dem, Emil har. Ja. Emil, du er carrier, som du selv sagde. Det er så svært, ikke, når jeg så ikke har nogen medhjælper overhovedet. Rip. Lad være med at brokke dig, fyr. Så vil jeg gerne klare det hele nu, Rasmus. Det kan jeg ikke. Nej. Are they planting or what? Nej. Fuck, jeg er god. Oh shit! Så, Midt din spade. short. Undskyld, short. Hvor short? Der. Tag en. Og skyd ham. Nice. Sådan. Fedt, Anton. Fedt! MVP! Oh. Altså, må jeg få AV'en? Sut, må du. Ej, jo, det må du. den her? Er det dig? Ja. Du må sådan der. Thank you. Golden coin. Er der nogen af jer, der har lyst til at donere noget? Nej, okay. We're gonna do this. Ja, okay, de gør af. Are they going E? Ej, de er der midt, er de ikke? Jeg tager dem. Der er en top Bombe mid, B, der bombe er- B, bombe B. Bombe med top mid. Shit. Jeg vidste det. Det er jo af. Der kommer en af. Ja, de er Nej, 2B. Den tager 2B, 2 lejligheder, undskyld. Apartment. Ej, for helvede, mand. Det er pinligt.
Midt. Det er ikke. Kommer fra midt, din spad. Hvem er Fisk 44? Connector. Det er Asger. Hvorfor Kan I ikke lige sådan, skal vi have snart, da I ligesom Karl og mig? Asger? Asger bag dig. Nej. Oh my god. Rip. Asger, jeg sad og viskede hele tiden bag dig. Nå, men så skulle du sige det i stedet for at vidste det. Men... Det var også bare... Det var for ikke at larme for meget, ikke? Asger, Kan I ikke lige skifte jeres navn sådan til... Jeg skal op på det der med, at du kan nok lyde headset, det går. Simon? Op. Det er mit navn. Kan du ikke lige skifte et navn til Simon i stedet for Karl? Nej, faktisk ikke. Okay. Det er også lige mit navn. Rip, mand. Okay, jo, det kan jeg godt. Jeg har AV. De kommer af. For helvede, jeg er helt alene, jeg har intet at gøre. Så hold nu kæft. Nej, men hvorfor holder ikke den Hold stand der? kæft. Hvem var det, der døde der, hvor de skulle holde det der... Fuck, hvor jeg skrætter. Ej. Sådan. Rip. Crashy, dit game, Hanson. Man. Hvorfor hedder du Kagegamer.dk nu? Hvor er... Han sidder der, Emil. Snak ham. Ja, det er fuse. Hvorfor hedder I noget andet nu? Ja, tak. Hvorfor hedder I noget Jeg andet? skulle lige... Hvordan man gjorde. Shit, jeg løber. Hvorfor hedder du Mor Rasmus og Kagegamer og DK og sådan noget? Hvorfor hedder I det? Så vi ikke... Hvorfor fik jeg ikke en MVP-stand der? Emil, du siger, du carrier, mand. Det er sgu da mig, der er bedst på. Jeg fik 2 point. Fuck, jeg ownede med AVP, da jeg gjorde. Jeg holder midt. Ikke meningen at købe søvs. Nogen, der lige kan smukke med. Plads. Ej. Anton, jeg har AP, sødven. Jeg tror ikke, der er nogen, der kommer af igen. Hvad laver du, fyr? Hvor er vi Er du henne? væk? Hvor er modstanderne? Jeg tror, det er B. Der er en palace. Hey. Fuck, du gav mig et chok, Rasmus. Det er B. Bare blive B. Hvem er grøn? B. De planter B. Godt så. Bare gå B. De planter så ikke ben, nej. Jo, fik bomben og så B. Nå. Så det gør det jo faktisk jo. Asger, er du i live? Ja. Går du over diffuser, eller hvad? Den er ikke engang plantet. Åh. Den sidste, han er af, ved jeg. Bare lad ham komme. Jeg får ladt ham. Ikke rush. Ikke rush. Bare lad ham komme. Fyr! Jamen vent. Jeg går tilbage så. Han kommer nu. Nej, det er Rasmus. Rip, jeg fik et chok. Jeg tror, han kommer i passen. Den er der easy win, jo. Hvor er bomben hen, dreng? Bomben. Bumpen, den ligger over ved Asger. Han kommer. Shit. Fra... Is! Easy fucking win, man. Tag den dog, Asger. Nej, det er ikke. Det er en dårlig gør. Fuck, du drop noget med AVP, jeg gør. Fuck, du dum, Asger. Syg. Eco. Er der nogen, der vil have en AVP? Ja, nu har du købt det selv. Ja. Ja, tak. Rasmus, Simon. her. Jeg har droppet nogle... Køber jeg den bare igen. Undskyld. Jeg er gangster. Der er aldrig ikke nogen, der går B. Jeg håber, de her taber, de glæder sig til. Oh shit. Fuck, jeg ved. Der ligger en AVP der, hvis det er. Over på bombe... Ja, jeg ved ikke, hvor det er. Asger, hvis du har han AVP, ikke også? Bomben er B. Ja, Asger, ham der ligger der er en AVP, Hvad hvis B? du har så fucking går til B. Bomben er B. Det er også dejligt, når man sådan
Lane B. Rip. Asger, kom nu. Asger, du skal sigte nedad. Sigte nedad. Jeg skal ikke have tabt. Ikke når han tapper. Asger, lad. Sigte ned. Ikke forstyrre ham med, Rasmus. Jo, Jeg skal ikke se ned, når man fucking tapper. det gjorde du så tydeligvis ikke. Det gjorde jeg sgu da. Gjorde han jo så. Kan jeg ikke lige stemme ja, please? Alle sammen, please. Hvorfor? Fordi jeg er så skide. Okay. Hvad Okay, laver du? ja, jeg kommer igen. Kom også. Okay, Rasmus, prøv at høre. Timeout, hvorfor er der timeout? Det er fordi, vil jeg våge for. Jeg har droppet nogle... Rasmus. Jeg har Når man droppet taber, nogle så betyder det ikke kun at være et skud. Man kan også gøre sådan... Man kan også skyde med flere Men skud. når han som gjorde man det så laver. hurtigt, tænker jeg bare. Nej, når det gør sådan... Så er det også tabfire. Nå. Så behøver man ikke sætte nedad. Men prøv lige at se min score, jeg har aldrig nogensinde haft en bedre Og score. når du... Når du er død, og det så har ham alene, så skal du ikke forstyrre med at sige lad og sådan noget. Fordi det forstyrrer bare en fucking meget. Det er fordi, Kan man ikke fokusere. Men alligevel er han bedre end dig. Ind i ben. Ja, Jeg siger ikke lige nu. han har spillet med mig. Nu er jeg det. Nej, Hvorfor er du skuffet, fyr? Simon, Ja. ja. lige drop mig den der gun. Ej, det vil jeg have. Det er noget andet. Tag godt usp, fordi jeg er syg med usp. Jeg går B igen. Helt alene sikkert. Jeg går af. Det her, vi bytter. Jeg går af. Hvem går af med mig, fordi de kommer helt sikkert af? Jeg kan godt gå ind. Okay, super. Jeg gætter på, at det kommer midt eller B. Hey, har jeg diffuse kit? Nej, det tror jeg ikke. Ja, det har du. Så har jeg? Ja. How do you know that? På scoreboardet. Okay. Men jeg har jo købt den, men skal man ikke købe den om igen, hvis man dør? Så kommer du. Op med. Der er også en... Der er en dag B. Ja, der står sgu ikke på min spawn. Det lød det fandme bare frem. En underpass, Asger. Hvad? Nej, Så ligner jeg underpass. fucking flanker det hele for at komme over nakken også. Den skal 50 op, Pallas. Okay, Det her okay, mand. What the fuck? Jeg er sikker på, at han ikke... What? Jeg synes, det er dejligt, at folk kører, når man call-outer. Der er en, han sidste, han er op, Pallas. Emil, du skal ikke være med at fyre os. Eller han er i hvert fald op deroppe. Okay. Du ikke kan leve. Ribbit chok. Hvor er den sidste? Yellow room. Short. Anton, oppe. Sådan. Er det et sygt comeback, vi laver? Chapstick. Hallo, Anton, kan du komme med i? Emil, Ej, køb ja. mig en Så af. dropper jeg dig M4. Nej, tak. Lige præcis, Asger. Nogen, der lige kan droppe mig noget, please. Jeg har ikke nogen penge. Der er ikke nogen penge. De er alle sammen Er det lidt. B? Er det B igen? Ja? Nej, det er midt. LOL. Gør mig lige et skud headshot igennem smoken. Ja, det er oppe, Gisle. Der er en til. Skal jeg tage din AVP? Ja, det må du godt. Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det. Hvornår fuck går den lortesmoke væk? Tak. Han er deroppe til siden. Til siden. vent. Nej! Fuck nu af, Asger. Det er han jo så ikke, Asger. What? Det var da der, han gik op. Han er B. Nej. Mor Rasmus, du kan bare tage din pistol, hvis du ikke kan finde ud af det. Ja. Han skal vide, vi kommer. Ja. Man skal vide det, vi skal sige. Vi kommer. Klar. Vi kommer. Hvorhen? Han bag bilen herovre. Bench. Nice. Gøs. Diffuse! Mor Rasmus, kan du droppe mig i Når du... Fuck, du Ja. er heldig.
Rasmus, han havde sidste gang min tur. Lad være med at tale i en spil, Asger. God, Asger. Rasmus, det er min tur til at tage den. Nej, Jo. du kan få gage, kan du. Tak. Ej, Selv. hvor er det nede. Det er lidt andet. Hallo, lad nu være med at tale i en spil, din spade. Asger, det var hans. Asger, næste gang du taler en spil, så skyder jeg seriøst. Jamen, det er seriøst. Ja, vi sidder på Skype. 2 gange. alle sammen. Ja. Dejligt vel ikke. Det kommer med Pallas! Åh, du lægger i. Hold kæft, Asger. What the fuck? Nu skal jeg prøve her. Vi har ikke tid til det pjat her. Det er en fucking flæk. Jeg flanker den. Er der tid til det? Nej. Nej, det er der ikke. Du skulle have været derinde, så du kunne hjælpe mig. Der er mange af dem, der er low. Pas på, Er den plantet? Ja. Der er mange. Der er 1 til 2 mere, der er low. Bare tryk på en af når du slutter. Ja, Hvor er den? Bare løb. Jeg kan ikke ramme. Han er lige bagved dig. Gen den siden der. Shit. Det er okay, Rasmus. Rip. Er det, var det sidste runde, eller? Nej. Ja, i den Nej, her. det var sidste half. Sidste runde i half. Lol, der var lige en, der fik Akabom. ban. Er I med på, at vi alle sammen bare rusher B? Ej, vi fucking Gå af, lægger bare af. fordi alle også bare altid B til dig med. Så rusher vi A, så rusher de nemlig også B. Nej. Gør det ikke. Fordi hvis de rusher B, så rusher vi A. Rasmus, prøv her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den her. Man rusher ikke, når man er CT. Jo. Det er kun T, der gør det. What the fuck? En jungle. CT. Kan jeg godt plante her? Fuck, jeg kan ikke plante her. Lad mig lige plante, guys. Diffused, eller beskyt me. Hvor is plant? En Excuse jungle. me. En jungle. Is this? En C. Nej! Hvad laver du, Asger? For helvede, Asger. Jeg er på stedet og står lige. Ja, god. Asger, du står hele tiden AFK. Vi kigger, Asger. Altså, det kan jeg så spille med oplader i hele tiden. Ja, det er så fordi, at den er min stik har fejlet dernede. Det er ikke spise mere, mand. Jeg kører bare nu. Søger dig. Jeg går underpass. Nej, Rasmus, det der, det er farligt, Rasmus. Hvem går af med mig? Igen. Jeg går af. Pallas. Hej, Simon! Altså, gå underpass Fuck af. dig, mand. Altså, gå underpass af. Ikke rush. Mig, Simon. Han kommer. Ikke rush. Fuck, han er skadet, mand. Et skud, så er han bare bluffet, han er. What the fuck, hvordan fast vil... What? Hvordan Dræbte han vil- dig? Ja, hvordan fanden vidste han, jeg var der? Så der, da det var, han dræbte mig. Ej, fuck, mand. Hvor det rip. Ja. Hvis han som dør, så er vi tabt. Ej. Hallo, hold kæft. Sådan, Asger. Jungle. Jumpy. Det her, hvor... Det der. Nu kæft, Asger. Så gør vi det bare. Jeg tror, han var stairs. Det er derfor. Alle sammen 10 til. Nej, hvad skal der ske? Jeg troede, den kom der. Diffuseren. Han er kid. Kan jeg nå det? Sorry. Nej, han når det. Han når det. Han har kæt. Det er helt i orden, altså. Jeg har en ting, som Asger er god til.
Alarm af helvede. Nogen har givet at drop mig AV. Der er ingen, der har penge til det. Jeg kører IQ. Okay, der er en af jer, der kan følge efter mig i bussen. Underpass til A. Underpass til A, hvad fuck er det? Det kan jeg så ikke noget at spille. Okay. Fuck, det er hyggeligt. Okay, Lilla, kan du Ej, booste? hvem får? Flash med. Kan jeg godt. Men jeg skal lige hen først. Du skal måske lige gå. Ah, shit. Hold kæft, du larmer. Hvorfor skyder I stadigvæk dernede? Han er død! De kommer fra midt, de kommer fra midt. For helvede, mand. De kommer også ind på B, og short eller gangbro hedder det. Altså, næste gang du går ned underpass, så skal du gå, så du kan høre, der kommer ned fra. Bare lidt tæt. Mange penge får man på runde uden kills, og man taber. 500. 2.700 eller andet. For 1.900 first loss, for 2.700, så får du 3.900 vist. Hvis man taber 3 gange i træk, eller hvad? Ja. Hvordan? Kan han ikke være flash eller flash der? Nej. How is that? Anton, gå her. Gå. Jeg kan høre dig. Gud, kan Emil. du booste mig? Ah. Ja. Hvordan? Okay, det skal være... Jeg kan ikke se en skid. Okay, buk der her. Vent. Okay. Drop. En midt. Mestre. For helvede, mand. De kommer fra midt. Det jeg sige. Connector. Sidste jungle. Så connector. Nej, så tæt på. 98, han har 2 liv. What the What? fuck? Kom igen. Iko. Jeg er råd til AV. Finally. Oh my god, Rasmus. Hvad er Okay, der? er der en, der kan booste mig? Gør A. Jeg går A. Nej, vi går B. Hvorfor? Ja, fordi alle andre går B. Så går Og du fortsætter med... Nej, Rasmus, du fortsætter... Du skal ikke... De går fucking midt. De gik igennem den der... Fuck. Det er Jeg går ikke, det er tilbage. ikke midt, det er ikke midt, Rasmus. Nej, de går igennem den der gang ind til midt. Fuck, Det er ikke midt, det er A. Okay, jeg så ham ikke. Jungle map. Hvad er det? Det er det window. Ej, hvad skal der ske, mand? Jeg tror, det var min teammate. Shh, hold nu kæft, Asger. Så ikke snakke game heller. Ej, det er fandme irriterende, mand. Jeg dør hele tiden fra siden. Lol, og du sidder og siger... Ja, men jeg skulle høre, hvor han kom fra. Han kom fra midt, sjovt nok. Der hvor det siger splatting i. Kaldes connector. Jeg har bomben. Det er byt. Så I går med mig, ikke også? B, let's go. Nej, Asger. Everybody rush B. No, okay. We gonna do it, Simon. Nej, okay, jeg er alene. Nej, du skal komme med! Jamen, så vi skulle rush B for helvede. Det virker ikke. Vi har tabt de sidste 3 runder på det. Oh. Der her. Der er en window. Yep. Kom nu med mig. Emil, du går med mig. Er der ikke en af jer, der kan hjælpe mig op? Hvor fuck er de? Ej, nu bliver jeg kraftet med super, jeg gør. Hvor spiller jeg dårligt. Jeg har ikke fået det, jeg har ikke fået Har I ikke kraft ham? 500 dage, mand. Sådan. Det er på tide. Så er vi. Nej, far. Ja, nu skal jeg forklare dig en ting. Nej, det var Du skal have fødselsdag i morgen. Jeg gider kraften med godt her knap i røven og bukserne for det første, der spiller! Det er forstået. Ja, men jeg ikke sagt, at vi gør noget.
Hold nu kæft der. Giv snart ikke høre på den med. Hold det kæft. Du kan gå ud og tage alt det pap, ligger i carporten, og så gå ned i container med. Og det gør du nu. Oh my fucking god. Chill, mate. Okay, der er en, der går Palace. Oh shit, jeg blev lige skudt efter der. Kæft, den gør. Det gider jeg ikke at høre på. Ej, for helvede, mand. Og så åbner han kraftet op igen, mand. Jeg skal gøre? Ja, han er jo smuttet, skal du det. Skal vi til det der? Skal vi ikke bare kigge ham, så får vi en bot? Hvad, skal vi ikke det? Så kigger vi ham, så får vi en bot. Kig ham. Han er ikke kommet tilbage alligevel. Dejligt. Okay, jeg skal. Og det er bedre, at han bliver kigget, end at han bliver fucking bandet. Skal vi tage det der med i videoen? Det der med, hvor jeg skal spejle på sider. Okay. Jeg vil gerne have bup. Lol, droppede jeg på? Nej, du går foran. Kraft med nej. Gå B. Jeg flasher lige. Jeg flasher midt. Rip. Nej, tak. Ej, blok. Jeg ramte ham derovre i... Helvede, mand. Oh my god. Rip, jeg skal lade. Det er pænt højt, det her game volume her. Min kraftede, mand. Okay. Let's do it. Lækkert. Han er bag os. Det går han altid ham der, og han nakker mig hele tiden på det. Fuck ham. Lækkert. Fuck ham. Emil. Hey, prøv at sige det der igen, Simon. Du siger fuck him eller sådan noget. Fuck ham. Prøv at sige det som du plejer at sige det en gang til. Fuck ham. Fuck det. Jeg skal fandme ikke have den fucking bombe. Jeg vil gerne have bomben. Nu må du så lige styre dig, Emil. Nej, du skal ikke tage med, Rasmus. Hvad? Nu går vi. Hallo, smoke. En eller anden flash med. Kom så. Anton, flash med. Go. En tunnel. Eller hvad man kalder det. Jeg er død. Tror jeg. Hvor henne, Rasmus? Du er nødt til at sige din Jeg position. ved det ikke. Han er A-side. Planter. Jeg er død. Ej, det lå jeg ikke noget plant. Nu bliver jeg sur nu. En short. Hvad skal der ske? Jamen, seriøst, jeg var lige ved at plante. En short. Jamen, Rasmus, du rusher bare ud. Han har bison. En short. Men det er fordi, der ikke var nogen. Det var der jo så. Ja, så kom vi så bagefter, Emil. Der er noget, der hedder at gå. Det hedder at vente. Bare lige 3 sekunder. Jeg kunne faktisk nå dække dig. Det vidste jeg ikke, du ville gøre. Hvem overtog botten? Det gjorde der ingen. Skyder botten ihjel. Nej, du gør, for så bliver kigget. Emil, hvor har du fået den her AK fra? Ja, køb. En op med. Ikke længere. Holy fuck. Ej, nu bliver jeg kraftedeme sur, jeg var. 5 liv tilbage. Fuck, de er syge hoved til at ramme den her, mand. Emil, hvor er du? Du skal have bomben. Jeg dør herovre. Her, hvem er blå? Ja. Tag bomben. Ja. Han er short. Hvad laver jeg? Gå B. Jeg er ikke bedt der, Rasmus. Fuck, han er dårlig, ham der. Jeg har 5 liv tilbage. Han er... Jeg har skadet ham 27 Mr. Pain. En er med. Han er short. Han kommer lige med. Han kommer dernede fra det der short eller gangbro.
Kan man egentlig godt høre, når folk de Lort. Anton, Ja, har du headset på? ja. Kunne du ikke høre ham? Jo. Yeah. Dræb dreng! Stop. Yes. Yeah. Nå, tak fordi I så med alle sammen. Ja, Vi ses i næste video. Hej hej. yes, tak fordi I gad så med alle sammen. Det er nok en lidt indviklet ende af det her. Nå, ja, vi ses næste gang, så hej hej.